alle sammen over en video. I dag der skal jeg lave en slik challenge. Jeg har købt noget slik. Sådan her. Og vi har købt noget slik. Yes. Jeg tænkte egentlig bare, at vi skulle komme i gang. Og den første ting, jeg skal starte med, det er den her. Den hedder Evgen's. Og det er Tangermark Gummibar. Og ja, det er faktisk sådan. Det er ikke, hvor man åbner den. Her er det. Okay, sådan der. Jeg tager den her, skal selvfølgelig smage den anden. Den. Skål. Jeg skal huske at sige, at jeg skal få 1 til 10. Ja, den er mig. 5% kvalme, det er mange af dem. Jeg skal faktisk rigtig godt. Så er der de andre. Ja, sådan her. Godt. Aha, nå. Jeg skal huske at sige. Ja, jeg giver 9. Jeg giver også 9. Det er begge to 9. Godt. Den næste er sådan her. Jeg får flere. Ud. Det smager godt. Og så smager lidt godt. Men jeg giver dem. Og yes. Det næste, vi skal i gang med, det er denne her Mambo. Det er mælkechokolade. Yes, nu tilbage der 30 sekunder. Så jeg tænker åben. Ja, bare lige. Jeg ved ikke, om så det smager nu. Der var chokolade. Yes, så sådan noget. Ja, jeg ved sgu. Nej, det smager godt. Ja, det gør jeg. Jeg gør den. Ja. Yes. Jeg håber, I kunne lide den her video. Det var så alt for i dag. Jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så gå ned for skrivelsboksen. Og følg mig senere på Instagram og Facebook. Vi ses næste video. Hej.